Goddag, mit navn er Simon. Jeg er konsulent hos Devcco. I dag er Naja og jeg med Charlottehaven på Østerbro for at tale med den danske ambassadør i Egypten, Svend Olling, omkring vores samarbejde inden for fjernkøling og instruktion af danske energiteknologier i Egypten. Jamen, jeg hedder Svend Olling og har været i dansk diplomati i 27 år, og lige nu så er jeg Danmarks ambassadør i Egypten, så jeg bor i Kairo. Hvordan, hvis vi skal snakke lidt om det her samarbejde, der er mellem Danmark og Egypten, hvorfor er det så vigtigt, at der overhovedet er et samarbejde mellem de to lande? Ja, nu taler du med en diplomat, og vi synes jo, at det internationale samarbejde er vigtigt for fred og forståelse og velfærd på mange måder. Men vi har mange ting. Altså, Egypten er et stort land, der er over 100 millioner indbyggere, og det ligger tæt på Europa. Så vi har mange ting at samarbejde om, både på det udenrigspolitiske og emner som migration, men også klima, ting, der er vigtige. Og så vil vi jo gerne have vigtige samhandelspartnere over alt i verden. Mm. Noget, vi kigger på nu med Egypten, det er, at det er jo et land, som er kendt for megaprojekter. Og også i dag, så rykker de ud med nogle af verdens allerstørste infrastrukturprojekter. Og det er fordi, de er så mange mennesker, at der skal gøres plads i ørkenen, så man bygger nye store byer ude i Sahara. Yeah. Det er jo store ting, men når man så gør det en slags, så er det selvfølgelig ikke vigtigt, at man gør det rigtigt fra starten. Og noget af det, som egypterne har set, det er, at der er varmt i Egypten, så man er nødt til at køle byerne og bygningerne ned. Hvis man skal gøre det effektivt, hvor finder man så nogen, der kan hjælpe med at gøre det på en energirigtig effektiv måde, som har prøvet den slags før? Det finder man i Danmark. Og hvilke stadier ser Egypten er lige nu, og hvilke stadier er der i sådan en udvikling, indtil man så rammer et endeligt vindprojekt for eksempel? Altså det første, det er jo, at modtagerne skal ligesom se lyset og sige, hov, der er noget her. Måske kan vi lave køling billigere, hvis vi vil. Der hvor vi er lige nu, det er, hvor Danmark siger, det ved vi noget om det her. Der bringer vi noget til, hvis I skal høre fra de bedste, som kan det her, så kom til os, og det vi ved at sætte op, det er det samarbejde. Vi simpelthen har showcase og sige, hvad kan vi for den tid? Hvad er vores erfaringer på det her område, og hvad er det danske virksomheder kan levere af spidskompetencer på det? I hvilken sammenhæng har The Trade Council engageret Devcco og brugt deres ekspertise? Det her projekt er jo samarbejde bredt mellem danske myndigheder, Devcco, danske virksomheder og ambassaden, og der bringer vi forskellige ting til torvs. Devcco har jo nogle helt særlige kompetencer i Danmark og netværk i Danmark på det her energistyrelse, som bringer nogle midler på banen og noget myndighedserfaring, og ambassaden har lokalt kendskab i Egypten. Og det er den pakke, der skal til, for at vi bedst muligt går i dialog med egypterne om, hvad danske virksomheder kan, og gør dem interesserede. Jeg tror, Devcco måske særligt byder ind med erfaring på den her type projekter, fordi fjernvarmeprojekter og fjernkølingsprojekter er notorisk komplekse. Der er mange aktører, mange leverandører indover, og vi har ikke typisk bare at gøre med en simpel central myndighed, for eksempel et ministerium. Der vil være mange lokale myndigheder og aktører. Det går på tværs af mange sektorer, så kompleksiteten i her projekter er, som jeg kender dem, meget høj. Og derfor har man brug for nogen, der har den helt konkrete projekterfaring. Der er jo for eksempel også en ny hovedstad, som der bliver bygget 50 km øst for Kairo. En lille by med 6,5 millioner indbyggere, der skal bygges der. Det jeg altid siger til vores egyptiske venner, det er, at vi kan nogle ting i Danmark på smart cities, på smart grids, på energiudnyttelse, på district cooling, mange ting, som er relevante for jer. Det vi gerne vil have, det er, at I lige tager møde med os tidligt, så I ikke er kommet for langt i planlægningen og skal til at rulle noget tilbage, for slet ikke tale om at grave noget op. Ja. Det gode er, at vi har jo i Egypten nu, fordi de har alle de her megaprojekter, så har vi rigtig mange forskellige projekter på forskellige stadier, så man kan gå ind. Der er nogen, hvor man siger, der er løbet kørt, altså det er for sent at komme i gang med det, men så kan man se det som et eksempel på, hvordan det bliver grebet an, og hvad man kunne gøre bedre. Ikke? Ja. Så vi skal, og det tror jeg er noget af det, vi skal have i samarbejde med Devcco her, det er også at kunne se det. Altså vi har jo ikke et projektekspertise, det kan rigtig se på lang tid.